så mit jeg tror for i dag, det gik faktisk forkert. Vi kan ikke komme over den kløft der. Så sådan er det. Så det er godt, vi har været her en gang. Hvor mange meter mangler vi? Hvor langt er der til toppen? Ikke så langt. Så skal vi bare ryge ned i vandet igen.